Flyvende udskiftning igen. Og så er der skåret til 2-0. Og det er Christoffer Kjærgaard. Herning på 2-0 her efter 17 minutter af anden periode. De formår altså at dumpe den igen fra midtzonen. Får skiftet tre folk. Sursu kommer ned og vinder den der. Så kommer Kjærgaard frisk ind i anden bølge bagved. Og kan lægge den ind. Og bunder armen på Odenses målmand. I tid 37-17 scorer Blue Fox til stillingen 2-0. Målet du scorer er spiller nummer 17, Christoffer.